Velkommen til endnu et afsnit af Forsvarshistorien udsendt af Danmark. I det her program skal vi rundt i verden. Vi skal til Bolivia, til Libanon, til Indonesien og til Afghanistan. Og vi skal møde kvinder og mænd, der har været udsendt fra politiet, Beredskabsstyrelsen og Forsvaret. Og fælles for dem er, at de har været udsendt fra Danmark og været med til at lave Forsvarshistorien. Før i tiden i gamle dage var der noget, der hed session. Det var et møde, hvor værnepligtige unge mænd mødte og blev vurderet, om de var egnet til militærtjeneste. I 2006 blev sessionen erstattet af Forsvarets dag, hvor der som noget nyt blev givet adgang til, at kvinderne kunne møde op, men de havde ikke pligt til at møde op. På Forsvarets dag bliver man informeret om, hvordan det er at arbejde i hæren, flyvevåbnet og søværnet, og også Beredskabsstyrelsen. Og til det brug havde man i 2006 brug for en informationsfilm til at fortælle om det her. Det daværende Forsvarets mediecenter sendte et filmhold til Afghanistan med verten Thomas Ureskov og under ledelse af Christian. Vi har jo Thomas med ude i lokalområdet. Og vi får tildelt nogle soldater og nogle køretøjer og en major, der sådan ligesom styrer cirkuset. Han har sådan en regel, der hedder, at man må maks være et sted 20 minutter. Er vi der længere tid, er der fare for, at der kommer nogen frem, der vil os noget ondt, og så kan de angribe. Hver gang vi skulle til at lave optagelser, og vi skulle stille hvidbalance og have ting og sager ud, det kunne vi simpelthen ikke gøre på 20 minutter. Så vi endte typisk med at være der en time. Og for de 20 minutter var gået, til vi nåede de 60 minutter, der var ham majoren, han var virkelig nervøs. Vi går i gang med at optage ude i en landsby, hvor stemningen er en lille smule speciel. Der har været en del mineulykker, så der er simpelthen en gravgård, en kirkegård med grave lige bag landsbyen. Altså som 15 meter, hvor husene stopper, der ligger der rigtig mange mennesker på gravet. Så den her stemning om død og virkeligheden med miner og granater, der er efterladt, den levede de med, og det var det, vi var ude at filme. Mens Thomas står på midten af vejen med fotografer og med vores producer, og de er i gang med at optage, så går jeg ind langs bygningerne og sådan prøver at holde øje med området, og vi har været der alt for lang tid, og ham med jorden er godt nervøs. Så ser vi, at solen står forholdsvis højt, så det er ikke fordi, der kaster lange skygger, men der er nok skygge til, at man kan se, at der lige pludselig kommer en person gående op på første sal, på taget. Der er i hvert fald en skygge, der bliver kastet, og det ligner noget, der er et gevær i hans hånd. Og på et splitsekund har jeg allerede taget det bløde aftræk og tager 2-3 skridt baglæns ud på gaden, mens jeg sigter op på den her person, og jeg kan huske, at det er sådan en blanding af mærkelige følelser om, at gud, gå ved, om der så sker noget nu, og hvad sker der med Thomas, og ham kan vi jo ikke få skadet, så det er vores ansvar, og skal jeg nu til at skyde nogen eller et eller andet, og samtidig så de der soldaterfærdigheder med, at man starter med at sigte, og geværet bevæger sig i en retning, så det gælder om at sigte midt i kroppen, og altså alle sådan nogle mærkelige følelser, og mens jeg går baglæns derud og tager sigtet, kan jeg se personen, og jeg sigter ned i venstre side i lænden, kan jeg huske at tænke, det er det helt rigtige sted at ramme, fordi så er jeg også sikker på, at jeg ikke bare, så får jeg det, jeg gerne vil have, og han ikke gør noget. Det viste sig så, at det var en gammel mand, der står på førstsalen op på taget og læner sig ud over, og fordi han har en paraply i hånden og gerne vil se, hvad der egentlig foregår, så står han på sådan en måde, at det skyggemæssigt ligner fuldstændig et gevær. Og der slår det mig egentlig, at jeg, altså det var i virkeligheden så tæt på, at skuddet var gået. Og jeg tror, det på den afstand, der havde jeg ikke misset. Og da jeg så finder ud af, hvad det egentlig er, så tænker jeg også lidt, jamen vi er her for at lave en film. Altså vi er der for at beskytte Thomas, men et eller andet sted, så smitter den her stemning af, med soldaterne bliver nervøs for, at man er der for længe. Og der havde vi kørt den lidt op med, at nu er vi ude at flyve helikopter og alt det der. Så det var sådan lige på vej den forkerte vej. Altså hvis vi var taget hjem fra Afghanistan med Thomas Ureskov med et civilt offer, en uheldig, som var blevet skudt et sted, han ikke skulle have været. Det havde givet en helt, helt anden oplevelse. Men det viser også lidt, at det er ikke kun for sjov. Og der er en grund til, at soldaterne dernede var så meget på duper, når vi maksimum var der 20 minutter. Det lykkedes der os at strække den, og vi fik nogle fantastiske scener i hus. Og filmen blev vist den dag i dag ude på Forsvarets dag, hvor man stadig ser Thomas, der forklarer om vores engagement i Afghanistan og Forsvarets udvikling gennem tiden. Godt, at de alle sammen kom sikkert hjem, og siden er missionen i Afghanistan jo som bekendt afsluttet.
1. september 2022, altså i år, blev Ulla Thorbjørn Hansen udnævnt til biskop i Roskilde Stift. Ulla blev nummer 65 i rækken af biskopper i stiftet, og hun blev den første kvindelige biskop i Roskilde Stift. Men Ulla har også været udsendt som feltpræst til Afghanistan, hvor hun i et barsk miljø fandt en anderledes kreativ måde at kommunikere hjem på. Altså det kom så af, at der, ligesom andre feltpræster, så har jeg påtaget mig den rolle at være bindeled til familien hjem til. Så hver uge har jeg sendt nogle historier hjem, og det har jeg sådan skrevet lidt i børnehøjde. Så familier til soldater, der har haft børn, jamen så har de kunne læse med, hvad sker der, hvad foregår der derude. Og der er en gang om ugen lavet sådan en historie, taget billeder, og så havde vi talt om det inde med presseofficeren, og han havde talt om, at ja, der ville blive lavet sådan nogle historier, og noget med en trædukke. Så jamen, jeg ved, at den trædukke er under reparation, men jeg kan tilbyde at tage mine hånddukker med, som jeg er vant til at bruge i kirkelig sammenhæng. Og det er Alexander og Josefine, jeg tager med der. Og de er sådan lidt, de har altså nogle diskussioner kørende, de her to, Alexander og Josefine. Og dem, men hvis de skal med, så bliver de jo nødt til at have uniform. De kan jo ikke, Josefine kan jo ikke komme i kjole, og det dur jo ikke. Så de fik uniform og navneskilte og det hele, så de var reglementeret iklædt. Og dem tog jeg med, og så lavede jeg en historie hver uge. Det blev efterhånden sådan lidt, at der var nogle af soldaterne, der kom op. Ej, er det ikke snart vores tur til at komme med en historie? Og en, næsten lige inden vi skulle hjem, så var der nogen fra pomletterne der, og så havde de simpelthen lavet et armbånd til, dem skulle de have med som gave til Alexander og Josefine med hjem. Og ude ved jægersoldaterne, så var der en, der havde, der, tolkene, der havde strikket et halsterklæde til dem. Så det blev sådan lidt maskot-agtigt, at de var med og fortalte hjem. Der var også en soldat på et tidspunkt, hvor jeg var ved at sådan, ej, nu må jeg nok, gider jeg snart, nu må jeg ellers stoppe. Man kom, du bliver altså nødt til at blive ved med de her historier, fordi min far sidder og læser derhjemme, der er ikke nogen børn, men han kan meget bedre forstå det, du fortæller en presseofficerernes historie her, eller der, han følger glad med i det her, så det må du fortsætte med. Jeg har faktisk beholdt uniformerne, så nogle gange så tager den lige på, og så viser den, men ja, det kommer lidt an på, hvor de optræder, vil jeg sige. I kirken har de ikke lige uniformen på, nej. Om det betyder noget med, at jeg udsendte Danmark, ja, i høj grad, det vil jeg sige, eller i høj grad, jo, altså for mig var det meget sådan, nogensinde, hvorfor gjorde du det, jamen, meget stykke borgerligt ombud i virkeligheden. Altså det, vi har lavet, der er lavet en aftale med forsvaret, har Folkekirken, og jeg er et stykke folkekirke udsendt med Danmark, for Danmark, for soldaterne, og hvor der folk skal der også være præster. Og de kan jo ikke sådan lige vælge at sige, jeg flyver lige hjem til gudstjeneste. Så ligesom der er fængselspræster, og der er sygehuspræster, jamen, så er der også værnspræster, feltpræster, orlovspræster og flyverpræster. Altså, jeg har haft støtte hjemmefra, det betyder alt. Altså, jeg vil sige, der hvor det er sværest at tage afsted, det er jo virkelig, hvis man er helt alene og ikke har nogen, der lige støtter op. Mm. Og min far også ret tidligt, jeg kan huske, at jeg skulle afsted til Kosovo i 2004, hvor han sagde, at det er sådan en ferieafløsning, det går nok. Og så var det lige der, hvor de skød på hinanden, serberne og albanerne, i 2004. Hvor min far bare sagde, at hvis man som feltpræst ikke tør tage afsted, når der er far på færre, og de har brug for feltpræsten, så skal man ikke være feltpræst. Og det har han jo ret i. Nu er jeg desværre lige begravet min far. Så men det var noget af det, han sagde, så, ja, som jeg tog med mig, og som det der, der var der brug for det, var der far på færre, men der skal jeg også være klar til at tage afsted. Ellers kunne jeg lige så godt lade være. Ja, Alexander og Josefine gjorde stor lykke. De fleste danskere, der er født før 1990, husker tsunamien, som ramte 2. juledag 2004. Men det er de færreste, der ved, at en af de provinser, der blev ramt, Aceh-provinsen, også havde huset en borgerkrig i næsten 30 år på det tidspunkt. Men på årsdagen for tsunamien besluttede man sig for at holde fred, indgå en fredsaftale. Og Jesper, som vi skal møde om lidt, var en af de monitorer, der blev sendt ud for at sikre, at fredsaftalen blev holdt. I 2004, i juledagene, rammer en voldsom tsunami det meste af Asien. Den rammer rigtig voldsomt i Indonesien på øen Sumatra, og hvor ligger provinsen Aceh. Hvad ikke ret mange mennesker vidste her i Europa, det var, at der havde været en borgerkrig i flere år mellem oprørere, som forlangte en form for selvstændighed af en provins i Aceh. Der laver man en fredsaftale i august 2005, og så afsender man med det samme monitor. Og da jeg kom fra Sri Lanka og kendte lidt til de asiatiske forhold, så blev jeg sendt ud sammen med en politimand fra København. Og vi fik nogle antropologer og andre specialister med fra Danmark, som var
rigtig, rigtig gode til at se på infrastrukturen, rigtig gode til at vejlede beboerne om, hvordan tror I det her, det skulle fortsætte, hvis I nu får en pose penge? Hvordan tror I, vi kommer videre med landet, hvis ikke vi skal gå rundt som i gamle dage, altså hvis vi skal se fremskridt? Og mange af dem har jo været inde for ligesom at studere andre strukturer, men fælles for dem alle sammen var, at de kunne næsten kun finde ud af at komme tilbage på gamle dage. Valget, det skulle finde sted, som det plejer at finde sted, er skulle bestemt ikke laves om på nogen ting. Og modernisering, det var et grimt ord. Men indoneserne fik så en pose penge. Man sagde fra regeringens side, at vi er nødt til at dele ud. Det skal ikke være sådan, at man beskæftiger de tidlige oprørere med at lave asfaltveje og ødelægge det, som var bumpet. Så vil vi hellere give dem en pose penge. Men det skal være de, som er anerkendte oprørere. Man gav dem en form for borgerløn. Og så var det meningen, at de skulle købe en lille fiskerbåd og drive nærmest kun en jolle. Og så kunne de få et lille lod med rismarker, hvor de kunne plante. Men det var jo nogle gutter, som havde lavet deres egen våben og siddet ude i junglen. Og de kunne slet ikke finde ud af at fiske. Som de sagde til mig, jamen Jesper, vi har ikke fisket i 26 år, hvordan skulle vi lige fange nogle fisk? Ja, det ved jeg sørge om, ikke? Og fakta blev, at de købte knallerne for pengene. Jeg har aldrig set så mange knallerne i den by. Vi havde selvfølgelig nogle oplevelser, hvor de igen kom til sammenstød. Men jeg synes, langt hen ad vejen så respekterede begge parter den fredsaftale, der var. Specielt var det et stort problem, at der manglede domstole. Det var som om, at godt nok kunne vi fange nogle forbrydere, men det kom aldrig rigtigt til en domstol. Det var som om, at der skete noget undervejs. Ja, der skete det, at nogle af sagerne måske blev henlagt lidt for tidligt. Jeg tror bare, at nogle af de penge, som blev delt ud der, som gik til det, jeg kalder borgerløn, der tror jeg ikke, at verden de havde opfattet, at det skulle gå til knallerne. Nu er det også måske et fortegnet billede, men alligevel. Ja, det kan være svært at komme fra et velfungerende Danmark til en kultur med en anderledes lov og orden. Nu skal vi til Libanon og til en FN-fredsbevarende mission i 2010. På det tidspunkt bliver 20-årige Anders prikket på skulderen og får beskeden, du skal afsted. Altså, Libanon, skal man lige rammesætte først, er jo en FN-fredsbevarende mission. Og der i 2009, da jeg sådan blev prikket på skulderen og fik at vide, at det kunne godt være, at det var det pegede retning af, og i starten af 10, vi skulle derned, der var det jo alt handlede om Afghanistan i medierne. Altså, det var jo store kamphandlinger, og der skete ting dernede, og Libanon var i en helt anden ende. Altså en helt anden skala, det kan slet ikke sammenlignes. Altså, når jeg fortalte folk, at jamen, Libanon det er et sted, hvor hvis man ville, så kunne man tage en bil og køre ud og besøge de lokale. Og når jeg fortalte det til mine kammerater, der havde været i Afghanistan på de hold, altså kæben den lå nede i gulvet, altså det er en helt anden verden. Og min oplevelse, det første der sker, når man kommer derned, det er et kæmpe paradeværk, fordi det ser godt ud, og det er flot. Og jeg vil sige, når man er 20 år, og i øvrigt, jeg var den yngste mand på hele missionen, så det var også så god med, at man i et halvt år blev kaldt yngste mand, og hver gang man skulle laves kaffe, så kunne vi altid sige, hvem skal lave det, det skal yngste mand. Nå, ja, så mit øgenavn i et halvt år dernede, det var drengen. Men når man så kommer derned, og det første, der sker, det er, at man bliver ramt af en parade med ja, hele Dancon-kontingentet, 1.500 mand cirka, af det indkommende og lidt af det afgående hold, og nogle pyntesoldater fra andre kontingenter, og alt er selvfølgelig med nedrullet ærmer og en blå halsklud og en blå FN-uldhat. Og alt ser flot ud. Hvis man så lige indregner, at der var 37 grader og en luftfugtighed helt igennem loftet. Altså, lejren lå under 5 meter fra kysten. Altså, der var et stakit, eller et, hvad skal man sige, et hegn, og sådan nogle klipper, og så kom Middelhavet. Og hvis man kan forestille sig, hvor varmt der er på nogle ferier til Middelhavet i august måned, så skal man bare tage
lang uniform og støvler og en halsklude og beret på. Sådan det eneste eksponerede hud, man har, det er ansigt og hænder. Og så stå i middagssolen og høre på en tale fra en italiener, der fortæller som det allerførste, at han skal nok gøre talen kort, fordi det er meget varmt. Så bliver man også lidt skeptisk, når man så efter 3 kvarter begynder at se sin kammerat og besvime. Jeg husker stadigvæk, der var en ung sergeant ved siden af mig. Han stod, og jeg må nok sige, at jeg blev lidt døsig der på grund af varmen. Og lige pludselig laver man lige den der nikke og siger, hvad fanden var det? Og så bare lyden af en kokosnød, man taber fra 2 meters højde. Det var så hans kranie, da han tog den i ret, bare lige ned og klaskede sammen der på asfalten. Og man tænker, okay, hold da kæft. Og så blev han evakueret bagud. Altså sådan, det farligste element på en FN-mission, det er paradeelementet. Og dem var der dem også mange af. Men det sætter også ligesom sådan en ramme for, hvad der var vigtigt. Hvis det så vigtigt ud, så var det vigtigt. Der var rigtig mange sociale aktiviteter, fordi det mindede altså ret meget mere bare om en almindelig hverdag, bare i et sted, hvor man havde våben, og du må ikke lige gå uden for lejren, uden du havde en pistol på hoften og sådan noget. Men altså, de lokale var jo super flinke, og man kunne gå ud, og vi havde rigtig godt forhold til den lokale shawarma biks. Han hed Ali, ham der havde den, og hans familie, de var så rare og imødekommende, og Vores læge havde været ude at sige, at det kan godt være, at det er lavet af bare sådan gasbetonblokke, og taget det er noget, der nogle blikplader, der bliver holdt nede med bildæk. Men altså, hygiejnen fejler ikke noget, og vi kunne sagtens spise der. For folk, der har været udsendt flere gange andre steder, så de kan man kan slet ikke forholde sig til, hvor godt nogle af forholdene, eller hvor gode nogle af forholdene var dernede. Men stadigvæk så skal man ikke leve i den her illusion om, at det er et fredeligt og civilt sted, fordi det er det ikke. Altså, syd for Litanifloden, som den hedder, der var der en klar grænse, hvor man sagde, jamen herfra og ned efter, der er det altså det vilde vesten. Det er altså de her gangster, bander, væbnede grupperinger, som styrede dernede. Men det var bare stadigvæk det her, den her mærkelige verden, hvor at selvom det minder om noget, man kender fra Nordeuropa, og de var flinke, og de var rare, og det var et lækkert sted, og tingene fungerede, eller det kunne lige så godt have været i Sydeuropa, hvis man sammenligner med varmen, jamen, så er det bare en helt anden verden. Og fordi det er sådan en minimal stat, som det er, så er det ikke staten, der kommer og betaler og laver veje. Det var enten Hezbollah-militsen selv, der havde fået finansieret noget asfalt. Jamen, så havde de jo også krav på at have deres flag hængende hele vejen med martyrer. Og vi kørte nogle steder, jamen, der var det Iran, der havde sponsoreret noget asfaltstrækning. Og så hang der iransk propaganda hele vejen. Og det er vi altså ikke lige vant til i Danmark, at der står død over Israel på alle mulige bander, og så flag med alle martyrerne, der døde. Og det skaber altså bare en helt anden forståelse for, at selvom man kan køre op i Beirut, og det var hyggeligt, og vi løb Beirut Marathon også. Vi var en 20 stykker, der tog derop i november og løb det der Beirut Marathon, og super fint, og der var jo amerikanere, og ja, der var også mange andre danskere deroppe, og det var rigtig hyggeligt, og slet ikke det. Men der er også bare en kæmpe geografisk forskel for, er man oppe i Beirut, eller er man syd for Litanifloden? Fordi lige så snart man kom syd for Litanifloden igen, jamen så var det en no-go-zone for civile. Man skulle have et ærne dernede, og så kom du tilstrækkeligt tæt på grænsen mod Israel, hvor vi var helt nede sydpå. Jamen så skulle du have et ærne der. Og sådan tanken om, at landet virker civiliseret og veludviklet, men stadigvæk have områder af ens eget land, der er fuldstændig afskåret, hvor man skal have enten et pas eller kunne dokumentere, at man bor der for at komme derned. Det virker meget surrealistisk. Og som ung 20-årig, jeg var jo som sagt den yngste på holdet, der gav det mig sådan, det vil jeg sige, det var sådan en spændende rejseindtryk at have. Altså jeg betragtede mig som sådan en slags udviklings- og dannelsesrejse. Netop fordi man oplevede en helt anden verden, hvor tingene ikke bare var nødvendigvis rendende vand i hanerne, og strømmen det kom kun lige nogle gange, fordi det store kraftværk oppe i Beirut, det havde Israel altså bombet for nogle år siden, og det havde man altså ikke lige råd til at bygge op fra bunden igen, så strøm, det var sådan en måske-ting. Ja, 20 år og yngste mand. Og som Anders siger, så var det en uddannelses- og dannelsesrejse for livet. Måske er der nogen, der kender begrebet missionsbums. Men hvad er en missionsbums? Ja, det kan vi blive klogere på i det næste indslag. Vi skal til Bolivia med Lars fra Beredskabsstyrelsen. Jeg tror, jeg er blevet smittet af den virus i forsvaret. Der har jeg været udsendt 5 gange. Og da jeg stopper i forsvaret, lover min kone, det skulle jeg nok stoppe med.
Men hver gang der kom en ny mission, så kunne man godt mærke, at det river lidt i kroppen. Og jeg kan godt forstå dem, der bliver missionsbumser. Det er absolut godt. Men der var ligesom noget familie, der holdt mig hjemme. Da mine børn så blev lidt større, og jeg skiftede job og kom i beredskabsstyrelsen, så fik jeg muligheden igen. Mod at jeg så fik en aftale fra beredskabsstyrelsen, at jeg kan maks være udsendt i 2 måneder. Til gengæld, så er der ikke noget, der hedder missionsforberedende uddannelse. Der er ikke noget, der hedder lange ventetider. Mit hurtigste respons, det var til Japan. Der havde jeg 1,5 time, for jeg fik opringningen til, at jeg skulle sidde på flyveren. Så det er der ikke tid til, så der skal vi være forberedt. Og det er vi selvfølgelig også. Især den pulje, som rykker hurtigt ud. Jeg var i Bolivia her i efteråret. Det var september og oktober 2019. Ja, så nu kom jeg ud for første gang i min karriere med de udsendelser, jeg har haft. Der kom jeg ud og afløste nogle danskere. Og det er jo en helt anden fornemmelse. Fordi der skal man til at ligesom adaptere deres måde at gøre tingene på. Så det var faktisk sjovt at prøve det også. Der kommer ud, det er jo spansktalende EU-borgere og franskmænd og sådan noget, der var taget afsted. Og mit spansk og fransk, det er ikke så godt. Så det gav lidt udfordringer, men fakta og lidt kropssprog og sådan lidt opmærksom på, hvad folk de reagerer, når de taler og sådan noget. Det kommer man langt med, fandt jeg redde. Det er ligesom det plejer, når vi er udsendt, så det gik rigtig godt. Det var et meget, meget spændende sted at være. Et smukt sted. Vi var jo ude i nogle af de der områder, fordi vi støtter jo også et fransk brandhold. Og i og med, at jeg står for Beredskabsstyrelsen Bornholms droneberedskab, så var jeg så heldig, at jeg kunne hjælpe dem, der de havde problemer med deres droner. Droner er jo et rigtig godt redskab til at skabe overblik på arealer og mindre arealer og sådan noget. Så der kunne jeg hjælpe dem. Så jeg var ude i felten og hjælpe dem ude i selve brændene, hvor jeg kunne supplere lidt op. Altså, det var ikke mig, der rendte rundt med branddaskeren og rygsprøjten og alle de der ting der, men jeg kunne hjælpe dem til at hjælpe sig selv. Så det var rigtig rart. Hvor løber branden henad? Hvilke områder er der noget, vi skal være opmærksom på i forbindelse med landsbyer? Det var primært det, vi var ude og lave sammen. Jeg var med ude sammen med franskmændene lave. Det var simpelthen beskyttet landsbyer. For ikke de skulle simpelthen blive brændt ned. Så vi lavede sådan noget, så vi slukkede ikke ilden i hele skoven. Man sørgede for at redde landsbyerne, og så det andet, det måtte brænde, til det begyndte at regne, for det var umuligt at stoppe. Nogle steder kunne man godt tænke sig at komme tilbage til, andre steder ikke. Helt klart. Jeg har flere, som jeg skriver sammen med, for der bor lokalt i de berørte steder, også Bolivia. Vi har så lille udfordringer med oversættelser og sådan noget, men der er Google Translate jo dejligt. Jeg har stadigvæk kontakt til en enkelt fra Japan. Jeg har kontakt med nogen fra... Jeg har været på mission sammen med fra andre lande. Og det er de nordiske lande, men egentlig også så langt væk som Israel. Skriver jeg også med. Så jo, det har vi. Og det er faktisk ret hyggeligt. Jamen venner, det betyder meget. Omgangskreds, kontakter, netværk. Og det der med at være udsendt fra Danmark, det giver altså venner over hele verden. Det gør det. Det der med at være udsendt fra Danmark skaber venner over hele verden, siger Lars. Og det er faktisk et udsagn, som vi har hørt fra mange af dem, vi har interviewet til Forsvarshistorien. Vi er ved at være færdige for i dag, men her er lige et lille blik på, hvad vi sender i næste udgave af Forsvarshistorien. Tak for nu, og husk, at hvis du vil se flere historier, er der muligheder for at se det på udsendtafdanmark.dk. Vi er snart tilbage igen, og vores motto på redaktionen er jo som bekendt, at historien formes fremtiden. På gensyn.